Hej. I dag skal Iger spise ghost peppers. Eller ghost pepper. Er det ikke rigtigt, Iger? Jo. Oh. Og det bliver rigtig sjovt at spise ghost pepper. Så det er det, Iger han skal nu. Der kan I se ghost pepper tingen der. Det er lige der, og det skal derned. Oh snap. Skulle ikke få det i øjnene eller noget, det siger. Nu blander Iger det sammen. Jeg spiser bare det hele. Jeg tror ikke, du kan. Husk på det her, nu har vi det på film, hvad han lige sagde der. Jeg spiser bare det hele. Åh, jeg var lige med maven. Er du nervøs og bange? Nej, det er meget. Så gør det. Kan I sige det stærkt i munden? Yeah. Nu kan I ikke sige, at jeg er en søvig særlig spise. Chili. Du spiser mere af det. Hvor har jeg brændt af halsen? Alt for stærkt lige nu. I forhold til andre chilier? Åh, oh, det er stærkt. Den går. Okay. Oh. Det er ægte ghost pepper, bare knust. Ja. Yep. Jeg har set folk reagere på det her shit, mand. Åh, jeg brænder det. Du skal ikke smage. Nå. Nå. Nå, der er mæg, mand. Oh. En mere mens. Oh. Han køft, mand. Det ser godt ud. Bare se, den her mælk ikke gør mig liderlig. Ej, kan jeg ikke mere. Luk det. Ej. Noget med peanuts står der. Cross-boot-jo-lo-kia. Made in facility that contains peanuts. Ej, det er også i sig selv en lille smule stærkt. Det var sgu. Det skulle jo være... Det var det sgu. Når jeg siger hej til Victor og Arnold, så hej. Det. Tak fordi I så med. Vi ses en anden gang, når Iger får lyst til at gøre det igen, som han nok gør på et eller andet tidspunkt. Lige nu er han ude og spytte lidt ud og lidt af hver. I kan kaste op, og det er varmt. Så ja, tak fordi du er med. Ja, det er godt. Vi ses igen. Hej.